Okay, undskyld, fordi jeg ligner en, der lige har stået op. Det er sgu faktisk, fordi jeg lige er stået op. For helvede, velkommen til en ny dag her i LA. Vi har anden sidste dag nu i LA. Vi har været her nu i lidt over en uge, og vi har i dag og i morgen tilbage. Og i dag skal der ske noget fuldstændig sindssygt. Vi skal simpelthen ind til et sted, der hedder Six Flags, som er et af verdens største rutsjebanelande. Der er i hvert fald nogle af verdens vildeste rutsjebaner. Det er sådan en theme park. Det har været med i ret mange film og sådan noget. Men det skulle være sindssygt stort, og jeg tror, det bliver fucking grineren, fordi jeg ved, mange af de gutter, der skal med, de er pisse bange for rutsjebaner, inklusive mig selv. Vi har fået et nyt hus, og det skal I 100% lige se, før vi går i gang med alt muligt andet, fordi det her hus er fucking crazy. Her der ligger Jeppe og jeg og sover. Flot kuffert. Ja, jeg ved det godt. Men boys, så kommer vi herud. Så er det noget helt andet. Her har vi sådan et lille sted, man kan sidde udenfor. Her er en, der bor Albert. Så det er rent ved at tør at gå derind. What the fuck? Det er lidt nøjere end det hus her. Her der bor Albert. Han har haft det godt i nat, kan vi se. Men hvis vi går herud, der er Krille. Krille! For morgenmad. Ja, tak. Her der har vi sådan en lille, jeg ved ikke hvad det er, nogle sorte kugler. Herinde der sover Krille. Herinde der sover BS. Så går vi lige ned ad trapperne. Og det her er for sindssygt. Det her det er sådan vores fælles område, hvor vi sidder og spiser. Vi har faktisk kun været her en dag, vi har ikke spist sammen endnu. Her der kommer man ind. Ikke en særlig stor dør, vel? Fuck, en stor dør. What the fuck, bro? What's up, bro? Hvad fanden laver du? Så er det morgen, hvad så? Hvad så? Albert, jeg er ved at vise huset frem. Hvad siger du, Torbjørn? Det er et nyt hus, det er det, vi har pullmand derude lige nu. Nej, laver du sjov? City of Los Angeles. Daddy, han larmer aldrig for meget. De smider sgu ikke meget ud. Jeg skal ikke hjem til Danmark. Hvis de smider mig hjem til Danmark, ikke, så går jeg fuldstændig amok hjemme. Man er nede og bruger mange penge på et fucking hus. Hvis de smider mig hjem. Men poolkutten er derude, han har været pisse dyr. Det er i hvert fald her, vi bader om morgenen. Der er et pisse godt bassin lige her, og så er der et bassin, der er lidt for varmt til at gå ned i. Altså bro, når vi har fået ud, vi larmer for meget, så vi nok lige passe på med alle arme, tænker jeg. Det var en joke. Var det en joke? Det var for sjov. Det var for sjov, Tyson. Det var det, vi skal i dag. Jeg har tændt til vloggen. Vi skal i fucking Six Flags! Jeg har ingen anelse om, hvad det er. Jeg har nogensinde hørt om det før jeg var hernede. Svær, du ikke har. Kæmpe stor. Jeg glæder mig. Og det her, det er det nye hus. Har du set det hele? Altså, grund til, at jeg valgte det nye hus. Det andet var for småt, bro. Ja, det siger du jo. Bro, det var det. Er det ikke federe? Wow, vi skal lige have et view heroverfra. Hvorfor fanden ligger den der dernede? Er det stadig varmt? Ja, det er Jeppe. Ja, det er stadig fucking varmt. Hvorfor fanden er der for meget vand i det her? Hvad er der sket? Hvorfor er der for meget vand i? Nå, fuck det, der skal i hvert fald ned lige om lidt. Prøv lige at se viewet herovre fra, det ser sindssygt ud. Der er lige en poolmand, der lige fikser poolen, fordi Albert har så mange penge, åbenbart. Prøv lige at se. Jump in. No. Do it, come on. Det her, det er Daddy's nye hus. Og hvis du er en svensk blandine, der sidder ude og klar på en s***. Jeg fucker synes ikke, jeg mener det. Og det ved du også, det ved du, bro. Ja, okay. Vi skal kun være her i 2 dage desværre, men vi har sgu også haft det meget godt i det andet hus. Men som sagt, skal vi ud til Six Flags i dag. Få en masse griner og content. Krille har sagt, at han skal op i den hurtigste rutsjebane, der er derovre. Nej, det var han ikke helt. Dem. Tag sådan noget. Fuck. Okay, hvad med? Okay, ikke til at spise. Vi skal til at spise morgenmad. Det her, det er mit mad. Okay, det ser faktisk ret frødende ud. Det der, det er også min luksus. Nej, selvfølgelig er du nødt til at smage det. Kommer ikke til at ske. Tror du ikke lige, at jeg sørger for, at I er et kæmpe hus her, jo? Okay, hvor meget vil du have? Jeg er faktisk ikke sikker på, om I har set huset udefra også. Men det kan I jo så lige se her. Hey. Hvad fuck mener du? Har I ikke spillet guitar, hvor man laver den der? Ja, det har du. Ja, ja, ja. Er du klar, Tobias? Jo! Nu hedder det Six Flags. Vi skal skynde os at prøve nogle følelser, så det bliver mørkt. Jeg tror stadig godt, I kan se noget, hvis det bliver mørkt. Det er mit hus! Albert, lige kæft, så lad være med at komme til mit hus! Jeg snakker lige. Hvorfor skal alle fansene komme til mit hus? Hallo, kan fans ikke seriøst lade være med at komme til mit hus? Jeg er træt af det. Jeg har ikke set en fan derovre. Det er der her, okay? If you feel warm or cold, you can join. I won't call everything. What is your name? Two. Two? Yeah. Like tofu? No. Hey, gud, der er ikke nummer 1, men der er nummer 2. Yeah. Two. Det er fordi jeg er nummer 1, og han er nummer 2. Yeah. So funny, Albert. Hvor fejrer jeg det her udenfor? Ham mand, der sidder og kører den her Uber, han fortæller, at alle de her bjerge er så sorte, fordi der har været ild i den. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det, dengang, hvor der var ild i hele Californien næsten. Det er åbenbart her, der har været ild. Så det er derfor, at alle træerne de er så sorte. Det ser helt vildt ud. Det er så fandme nøjere. Det er voldnøjere. Oh shit. Så er vi sgu ankommet. Vi er lidt bange for det lukkede, fordi det er ikke lukket. Jeg kan se, der er nogen, der kører derovre. Guys, fuck, jeg var ved at dø der. Jeg er nøje på. Jeg er vildt, vildt bange nu, kan jeg mærke. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke lide forlystelser. Nej, det ved jeg godt, du ikke kan. Oh shit. We're gonna die today, bro. Bro, altså i Bongbongland, det var det, der havde jeg så nøje på. Det var første gang, jeg prøvede sådan en forholdsvis vild. Ja, der var jeg bange, så det her bliver endnu vildere. Bliver endnu vildere? Skal ja, i år endnu vildere. Bliver det endnu vildere. Albert,
kom nu! Skal vi ikke lige aftale, at det her ikke sker for dig i dag? Bro, kan du, det ved man aldrig sådan noget. Jeg har også bare tænkt, hvorfor du syv år filmer det? Det er da for nøjeren. Ja, hun sagde, jeg godt måtte. Man må godt filme politiet. Det er derfor, de også filmer selv. Okay, Bias, du har fortalt mig, at du har balls of steel i dag. Ja, det har jeg. Du skal prøve alt. Alting. Ja, det kan vi så ikke, fordi der er meget alt, der er lukket. Vi tre, vi skal op, og så skal vi prøve noget sindssygt, dreng. Prøv at høre musikken, dreng. Der er ikke nogen vibe overhovedet, for der er ikke nogen mennesker. Lige det er... Ej, okay. Ej, fuck. Men bro, det er ligegyldigt. Det betyder jo bare, at der ikke er lige så mange, der kører karusellerne, og hver 10.000 dør i en karusel. Nej, de gør ikke. Jo, de gør. Nej, de gør ikke. Nej, bro. Nu laver du sjov. Hvor er det nøjeren? Jeg har lige fået at vide, da jeg kom ind, at jeg ikke måtte have den der tripod med. Den der, som holder kameraet. Fordi at jeg kunne åbenbart slå folk ned med den, og jeg ved ikke, hvad fanden de tror, om jeg er en type, der vil slå folk ned. Så jeg har gemt min tripod et eller andet sted ude i en busk. Jeg snakkede med politiet, fordi at jeg ikke måtte have den med ind. Og politiet sagde også der, jamen drej nok, du kan ikke få den med ind, og vi kan ikke rigtig gøre noget. Så måtte jeg finde et sted at gemme den, og så håbe på natterne og kommer tilbage. Det er fucking nederen. Men vi er kommet ind nu, vi mangler de sidste. Jeppe, han er holdt tilbage, fordi han har en alt for stor dolk med. Så kom resten af flokken med. Hun sagde til mig, at jeg lige en, som der lige har fået sparket sin egen hundevalg. Nej, var det det, hun sagde? Ja, yeah. Hvad fuck? Hun jeg ved det ikke. Jeg var også bare sådan, what do you mean? Do you have a puppy? Så var sådan, no. The it's fuck? Dead now. I just kicked it. Fucking psychopath. Okay, vi er inde nu, bro. Vi er inde nu, bro. Vi er fucking inde nu. Lad os jo prøve. Ikke noget vildt. Jo. Jo. Jeg ved det ikke. Okay, Albert, hvad for en skal vi prøve først? Den hvide, og det skal være nu. Jeg er ikke til vild forlystelse, så vi går lige over og spørger, om den er wild for os. Det er i hvert fald den her, vi skal prøve. Og shit. Der er nogle sindssyge følelser her imellem. Jeg håber, vi kan nå at prøve dem, mens jeg stadig har lyst. Jeg har i hvert fald fået mit GoPro på. Fuck, jeg glæder mig. Men vi skifter i hvert fald over til GoPro op i forlystelsen. Fordi af gode grunde kan jeg ikke have det her kamera med op i forlystelsen. Det vil ikke give nogen mening. Men i hvert fald i USA stadigvæk. Og det er fucking dejligt. Og hold kæft, hvor jeg glemt, hvor hårdt det er at gå med et kamera i hånden. Bro, hvordan har du det? Oh, jeg er fucking spændt. Rutsjebanen er så lang, så jeg kan ikke se den hele. Så jeg ved ikke, om den er vild. Men det er det. Fuck, du gør det. Du gør vi det. Og bro, det fede er, at der ikke er noget kø overhovedet. Vi kan bare gå ind til den. Jeg har nøje på nu. Sorry, I haven't printed. Is it wild? Okay, vi har lige prøvet den her forlystelse. Og den der kæld, undskyld. Nej, og den der idiot, der står derop, siger, at jeg ikke må filme med min GoPro. Jeg må godt have GoPro med herind. Jeg må godt have det her kamera med herind, men jeg må ikke filme med det. Det er jo fucking mærkeligt. Det vil sige, at jeg må ikke filme med det her GoPro. Men jeg håber, at jeg kan på en eller anden måde, prøve at snitte med ind, så I kan se den næste tur, fordi det er lidt lort, hvis I ikke kan se turen. Så det vil jeg prøve til næste tur. Men ja, folk har det godt. Vi hygger. Det er bare chill at være her. Det er fucking hygge. Og altså efter den første forlystelse, man kan godt mærke adrenalinen, den er gang. Ja, yeah, 100%. Det var bare lige en opvarmer det der, ikke? Ja, ja, ja. Nu skal vi i hvert fald bare gå rundt og chill, og så skal vi prøve at se, om jeg kan snide det her kamera med ind til den næste forlystelse. Oh, og så filme den i hånden. Ej, hvor er det her fake, hva'? Det der sne er lige så fake, som Max Meyers følger. Ja, og hans pranks. Jeg sagde ikke noget. Hørte du det, Albert? Det der sne, det er lige så fake, som Max Meyers følger. Det er rigtigt. Jeppe er ikke helt tilfreds. Fortæl, bro. Hvad sker der? Bro, altså, hvad fuck sker der? Få kig på lortet engang, hvor højt op det er. Om det er en aftale, lyder sgu ikke. Jeg er ikke så frisk på at starte med den vildeste, der er her. Men altså, jeg har det lige så nøjende, som I har. Jeg prøver bare at spille cool. Hvad siger du, bro? Du hænger de der, men hvorfor er det kun små børn, der prøver den? Tobi, sådan er dig, fordi... Altså, fordi du gerne vil fylde så, her, eller hvad? Så kan jeg godt føle mig tryg. Føler du dig tryg sammen med mig? Ja. Hold kæft, jeg vlogger! Tak. Yo. Så, bro! Ved du hvad, det er bare... fuck det der, mand! Den var fucking wild, bro. Nej, nej, bro. Jeg er ligeglad der. Er du ligeglad? Den der, den var wild. Nå, videre til næste følelse. Jeg svarer ikke, tak. Ej, det gør jeg ikke. Du hænger sådan her jo. Hele vejen. Umuligt. Nej, nej. Ej, det gør også. Ja, jeg fløjte det, bro. Det der, det gør jeg ikke. Hvis den der sele der lige popper op, hvad kommer så? Men det gør den ikke. Men hvis den gør, bro, det er mærke. Så er det godt content. Okay. De her to boys har lige været oppe i den her sindssyge, som I så lige før. Og nu mener de, at den ikke er særlig vild. Så nu skal vi op i den, og drengene kommer selvfølgelig med. Kom nu. Kald det dæmonen, dit svin. Kald. Kom nu. Hvad? Bro, man ligger sådan her op. Det der nøjere. Nej, men vi kører op i sådan. Det er helt normalt. Ja, det kan faktisk ske. Kom nu. Kom nu. Det er ligesom dæmonen. Fuck det, jeg kommer i hvert fald op i den. Jeg skal prøve det. Okay, jeg har lige prøvet den der, som skulle være sygt nøjeren. Drengene sagde, at jeg ikke kunne filme i den. Men det fandt ud af, efter første gang, jeg har prøvet den, at det kunne være snildt, fordi så voldsom var den slet ikke. Altså, jeg tror, jeg vil sammenligne den lidt med den der dæmon, der er i Tivoli. Men nu skal vi bare prøve at få de andre drenge med op, fordi så nøjeren er den ikke. Dips, hvad mener du, vi har? Jeg vil sammenligne, har I prøvet dæmonen i Tivoli? Ja. Synes du, den var nøjeren? Ja, men den er også fucking grineren. Bro, den her, den er meget sjovere. Bro, åh, du er nøjeren det der, mand. Det var sådan, at hun har fuck dig, mand. Vi skal have dig. Hva?
Så blev han sur, nu blev han ked af det, på at se. Fuck ham, man. Hello guys! What up? What up? Subscribed. Yeah. Oh, nice. Thank you. You got it, man. See you guys. See ya. Cool. Nice, bro. Okay, guys. Jeg har lige fået en ny subscriber. Hvad fuck er vi? Tænk, hvis vi var lige så gode bros som dem, og så du bare tog mig op i den der. Lige før. Ja. Hvordan kan det bare lavet gammelt, det der med at søge på nogen steder? Nej, fordi... Eller tror I, det så... er... Nej, det er ikke kudet. Nogle steder går det op. Men bro, altså, det blev lavet i 1973, det her sted, så den kan ikke være ældre end 1973. Det er også men igen, gammelt. Så er den også bare 40 år, ikke? Bro, hvad fanden er det her? Fuck, det ligner, at den er gået i stykker, ikke? Det her, det ligner, at den bytter en chef i hvorfor er der sådan en nøjeren indgang til den her? Det forstår jeg ikke. Så er vi her, sgu. Okay, hvis vi bruger den ældste, for nu så ser vi hele stedet nøjeren. Så kom vi ned. Personlig mening, så synes jeg, at den her, den var sådan, den var i hvert fald hurtigere, end vi prøvede lige før. Jeg kunne, den anden var mere nøjere, fordi man hang ned, men ja. Nu har vi prøvet den. Hold kæft, hvor gik det meget hurtigere, end vi troede. Ja, vi kan fortælle, hvad der sker. Fortæl, hvad der sker. Jeg skal op prøve den der slingshot, men Albert, han tør ikke. Hey, må jeg ikke sige en ting? Albert tør ikke. Kalle tør ikke. Jeppe tør ikke. Julie tør ikke. Men prøv at høre, Albert tør ikke. Albert tør ikke. Jamen, der er mange ting, jeg ikke tør. Men så er der så andre ting, jeg tør, som at røre en lort hjemme, ikke? Du tør godt at få hele Danmark til at hade dig. Sådan der. Men du tør ikke op i den der. Okay, det endte så med, at der slet ikke var nogen, der turde. Nu er vi lidt fucked. Nu prøver vi noget andet. Og Jeppe, jeg ved, han laver et mærkeligt ansigt bag mig. Jeg kender ham. Jeg har ikke kigget, men jeg ved, han laver et underligt ansigt. Hvem gjorde det der? Jeg ved godt, det var dig. Hvem fanden skulle det ellers være? Grib den! Okay, spred din ben. Spred lige din ben. Nu skal jeg vise, at jeg spiller CF4. Bro, hvad laver du? Den har gået mellem dit ben, jo! Jeg kan se, den ser bedre ud end bedre. Should I take a bite of it? Yes, det er så næsten helt yes, godt. Oh, yes, pop. Pop. Vil du vaske her, når jeg kommer hjem? En spiller? Nej. Når jeg fik en nums? Nej. Okay, Albert. Nej, ikke nok med, at du ikke kan finde ud af at lave musik, så kan du heller ikke finde ud af... Okay, det var for sjovt. Nå, men det er også ved at sige, det er. Du kan ikke finde ud af at spise burger, det er bro. Det er hvorfor? Jamen, hvad fanden er bro, må jeg lige se? Det er et kors. Bro, ej, hvor er det mærkeligt, det der. Du kan gerne have en bid, den her. Nej. Hvorfor kigger du så meget på den så? Din ser satisfying ud på det kig. Prøv lige seriøst. Hvad sker der? Spørger Albert bare. Jeg tog en frit og krælle, og så tog han min største løgring, det svin. Thank you. Okay, ja, et try nu. Hvordan er det, man gør det her? Nej, det er lidt for. Nej, lidt mere. Nej. Bro. Den fucker op, det der siger man. Nej, hvor det. Den griber ikke ordentligt. Nå, du skal have den til. Nej, det er synd nok, det er sgu lige frikken. Nej, det er jo ikke engang særlig svært, er det? Det er det nok. Nej, jeg tror, han kan ikke. Hvad er det, 6'erne, ikke? Fuck, jeg er lort! Hvor meget? Jeg bliver nødt til at få en drone, jo. Lad mig lige prøve. Det skal ramme lige præcis, jo. Ja. Nej, okay, hvad mener du? Du ramte ikke selv, jo. Lige præcis. Nej. Den var fucking tæt på, den der. Piss. Den var der sgu da. Piss. Okay. Og det er B'eren. Jeg skal have B'eren. Nej, det er umuligt, det der jo. Hvad skal man? Good game. Altså, nu bliver jeg ludoman, kan jeg godt mærke. Ja, stop på toppen. Men fuck, vi skal videre. Okay, how to waste money. I så det lige der. Lad mig gøre det. Lad mig spille. Færdig. Nu er det fandme blevet mørkt. Okay, det blev mørkt. Okay, det der sker nu der, at drengene er stadigvæk ikke friske på den der op. Hvilket jeg også godt forstår, men jeg bliver nødt til at prøve nogle andre. Albert og BS, kom i. I har aldrig været oppe inden. Okay. I har aldrig været oppe inden. Vi har noget, vi skal fortælle jer. Den der, hvor vi siger, at den ikke er særlig uhyggelig. Det er low-key det vildeste, jeg har oplevet i mit liv. Den er nøjere. Jeg kunne heller ikke. Den var syg i hovedet. Jeg har nogensinde prøvet hele mit liv. Det er altså, Krell, mig og Bias kom ned derfra første gang, og vi kigger på hinanden, og vi sådan der. Det er den værste forlystelse, vi nogensinde har prøvet i hele vores liv. I forstår ikke, hvor nøjeren den var. Du hænger 60 meter over jorden, altså, og kigger ned sådan der. Og du hænger bare så lige pludselig. Så ligger du sådan her og kører bagved i loopet, mens du bare flyver. Jeg sagde det, men det værste der. Det værste er, når man kører på maven. Lad os forestille dig, det hoved, der kigger ned. Så loopet gør sådan her. Så du kører faktisk på hovedet. Kører på hovedet op, ja, det var helt fucked. Problemet er bare, at jeg kommer ikke til at optage det, fordi det er umuligt at have kamera med derop. Hvis ikke I har set det, så ser I et klip her.
Jamen, han er så glad for, at han ikke prøvede den. Nej, Tobias, lad være, bro. Lad være. Okay, prøv her. Det her, det er det mest fucked up, jeg har været med til. Vi har lige været på den her følelse. Den er fucking smadret, den var syg i hovedet. Men det mest syge, der skete, det var, at det er ikke engang sjovt. Det er ikke engang sjovt. Fortæl, hvad der skete, bro. Jamen, vi ved det ikke nu. Vi må lige se, hvad men jeg mistede min telefon i den der, den faldt ud. Den faldt ud i fucking forlystelsesmiddel af et tidspunkt. Det er så smadret. Prøv her, det er den mest syge hovedfølelse, jeg nogensinde har prøvet. Man kører baglæns. Det er helt fucked. Du kører baglæns, og så pludselig kører du forlæns. Men det der mest fucked, det er på et tidspunkt. Du var kun spændt herop. Det var ikke en sjov. Og jeg følte på et tidspunkt, så glæder man sådan halvt ud, hvor jeg tænkte sådan, fuck, hvor nøjeren. Og inden vi skulle til at køre, så sagde jeg til dig, pas lige på din telefon, fordi den ligger fucking løst. Men det er også fordi, I var gået, mand. Hvad får jeg ikke prøvet den, mand? Øj! Tobias gav hans telefon til os, jo. Ja, jeg stod nøgen, jeg gav dem. Ja, det er også det, jeg sagde til dig. Jeg har ikke meget stram bukser på. Fuck, hvor er det nøgen. Altså, jeg mener, at udover det, han tager min telefon, så er det den værste forløse, jeg har prøvet. Men overgår den er, vi sad. Nej, det kunne ikke falde ud. Jeg har også stram bukser på. Det er kun fordi, han har så løse bukser. Vi stod hernede og kiggede, ikke også? Okay, vi stod nede for at kigge, ikke også? Og så vi den kørt baglæns, så var jeg også bare sådan, bruh. Det tror jeg ikke, I vidste. Vidste I det? Nej, jeg vidste ikke. Det var også det, mens jeg stod og ventede derinde. Jeg havde så meget nøje på. Og igen, jeg kunne ikke filme det til vloggen, fordi ja, Albert tabte sin fucking telefon. Jeg kan ikke. Bro, det er også bare, det skal du ikke gøre. Jo, problemet er, fuck telefonen, men det er hans SIM-kort, jo. Det er også det, sagde man. Men har du ikke iCloud? Har du ikke sikkerhedsprogram? Det snærer, men... Og så ødelægger du bare det smukke, mand, din idiot. Yay! It's snowing! Han kan ikke snakke. Kæft, han ligner Rudolf. Hey. Ah, kom ikke til at kysse ham. Tror du, jeg er mærkelig eller hvad? Fuck dig, man. Kom hjem. Det er svært. Jeg skal optage efter. Jeg har skal du skide? Jeg skal skide fucking meget. Altså, og det bliver ikke kun én lort. Det bliver sådan, altså i hvert fald plus 15. Det siger også lidt om, hvor det, det var slet ikke det, jeg spurgte om. Wow.